Det er første morgen vi froste. Prakkfullt, for jeg brukte at se funne klærne, ja meg. Døyne bukser og døyne jakka og... Jeg var eisen li i en god sovepåse, minus 30 og halv stendte til å være. Og han har rønt stårlig av alle, for kanskje være nekka heitur, hvis nekka. Og nu var vi da gjerne noen klar til morgenmøt, så færre vi vågjere. Og det som vi færre vågjere, det er good morning. Så færre vi vågjere, og vi enda oppi av her, at her er Kilimanjaro. Men vi skulle vende om vi hadde den her, så skulle vi genka en lenkan omvei. Ja, har du sovet godt? Helvede til. Hvorfor? Nej, jeg vågnede klokken 3 og kunne ikke sove mere. Var det på grund af kulden? Nej, det var sådan set varmt nok. Men jeg har bare glædet mig så meget til at komme ud og gå i dag, ja. Så jeg var spændt. Hvorfor er du med på den tur her? Jeg vil på eventyr, og så lige arbejde med nogle ting. Ja, men hvem har fået dig med på det? Det har de to tosser, der er lige ved siden af mig. Kan I lige stikke hovederne frem, så de lige kan se, hvem det er? Ej, så godt. Ja, stille og roligt. Meget koldt. Ja, jeg tænkte på at spørge jer, hvordan kan det være, at I er kommet på sådan en tur? Jamen, det var jo egentlig meget Emil at snakke om det. Sammen på et tidspunkt for nogle år siden. Og så lige pludselig skulle det være nu her. Og så bestilte jeg turen, og så røg vi afsted. Nu sætter vi så her. Det så bare rigtig flot ud med verdens højeste fritliggende bjerg, og så elefanter og naturen hernede, så skulle vi ned og opleve det. Hvordan har I forberedt jer? Vi har gået 6 ture af 5 timer. Ja, vi skulle nok have forberedt os lidt mere, kan man sige, men indtil videre går det meget godt. Ja, I føler, at I har styr på det? Ja, jeg synes faktisk, det sværeste, det synes jeg egentlig ikke er så meget at gå og vandre der. Det er mere altså, det er koldt om natten, og det er lige pludselig, når solen går ned, så bliver det bare sådan køligt, og så skal man lige sørge for at finde ud af, hvad for noget tøj man skal på. For eksempel i nat, der var det rigtig koldt. Jeg har frosset på min tæer hele natten. Så, men det hjalp med 3 par sokker. Ja, hvordan er det med det mentale? Altså, det er lange ture. Og det er lidt svært at skulle bare gå og gå. Ja, men jeg tror, for mig i går, der kunne jeg godt mærke på et tidspunkt, der begyndte det at være lidt træls til, men så kommer man ligesom ind i sådan en rytme, hvor man bare går sådan, og så tænker man ikke så meget over det, så bliver man bare ved. Og så lige pludselig så kommer man over det der punkt, hvor det er, at man ligesom synes, det var træls, og så er det egentlig faktisk meget fedt igen på grund af naturen, og man kan se alle de flotte ting, der hele tiden, landskabet der hele tiden ændrer sig, og alle de her ting. Det er lidt til at starte ud. Ja. En smuk knold der. Ja, for søren da. Ja, det er jo spent, forfærdeligt spent. Notten er jo svært å gå, men man svever, ja, vaknar, pissar, sovnar en løt i atter, vaknar atter. Bekymringar om det hattasjuka, eller det bara, eller det bara kult. Så det kan alltid frister i morgon. Og så er det så freiter, og så er det for kalter, og så... Ja. Men det er faktisk sammenlagt fantastisk. 8 timer, Mor, hvor tog det? Er der nogen, der mangler? I har kopdækket også. Kom. Ja. Jeg er også udfordret. Det kan jeg aldrig have gjort. Du er ikke den eneste, der siger. All right. Okay, thank you. Ja. Jeg er sådan lidt spændt, fordi det skal vokse til ham. Det kan betyde gammel bakke. Jamen. Hvordan det? Der er ikke nogen, vi knæskaller. Det er ikke tanken. Og det var sådan, altså dagen, jeg tror den 10. oktober. Ja, selvfølgelig være klar til 10. oktober. Ja. Men så skulle det være klar sådan, så skulle det... Det er eksplosiv forhandling. Ja, lige præcis. Man skal gå herovre. Tager film.
It's a small antelope we call daika. Are there many of them here? Yeah. Is it good food? Yeah, we feed the grass on this around. Vi er 3 folkeskolevenner, som tilbage, da vi var omkring 22, tror jeg, lavede en bucket list om ting, vi skulle nå, inden vi blev 30. Og der var Kilimanjaro på. Ja. Men vi nåede det ikke. Så det har ligget lidt i dvale siden. Men nu tænkte vi, nu skulle det være efter corona. Og så gik vi i gang med at planlægge og træne til det. Vi har vandret, købt udstyr, konditionstrænet, som man jo skal. Og så har vi prøvet at pakke og ompakke. Ja, hvordan var det med at få vægten til at passe? Ja, for mig var det ikke så nemt. Jeg har taget lidt for meget med. Men jeg har spist mig igennem det, så nu går det. Og nu er det 3. dag. Hvordan er fornemmelsen af turen? God, rigtig god. Jeg kan bedre lide det her åbne landskab, end det lukkede, vi havde inde i regnskoven. En af forberedelserne, det var også at se lidt YouTube-videoer. Så jeg synes, det er meget, som jeg forventede. Jeg synes, det fungerer rigtig godt. God mad, og teltene er fine. Gode rutiner. Okay, toiletforholdene er faktisk bedre, end jeg havde troet. Jeg havde problemer i går efter turen i går. Der var jeg meget presset og havde det skidt. Men jeg fandt ud af, at det var faktisk ikke højdesygt. Det troede jeg, det var. Men jeg havde haft for meget tøj på. Så jeg havde fået lidt et hedeslag, tror jeg. Så da jeg først kølede ned og fik noget mere at drikke og hvilede mig i teltet, så fik jeg det godt igen. Og jeg har det perfekt i dag. Meget mere energi i dag. Så du ser lyst på at nå toppen? Ja, det gør jeg. Det skal jeg. Ja, men I har også gemt den der liste. Ja, det har vi. Kan vi se om... Ja, det er svært at se. Jeg kan se, at I skal nå, inden I bliver 30. Hvor gamle er I? Vi er 46 og 47. Ja, og har du... Men vi har ændret det. Det er inden 2030 nu. Okay. Nu er jeg i Holland og bredt, der. Her er eisen her. Nu får jeg hætte det her sned for den. Han helder vakt, Tjokken. Gånger alt at han vil. What's your name? Nicodemus. Nicodemus? Yes. Yeah, from the Bible. Yeah. From the Bible. Yeah. My name is Jens. Jens? Yeah. Okay, nice to meet you, Jens. Yeah, Jens Jacob, so I'm also from the Bible. Okay. 2 names. Okay. What is this? Yeah, Casedo. It's old volcano? No volcano. Yeah. Yeah. Yeah, special for acclimatization. Yes. Sleep, go high, sleep low. Yes. Yeah, to prepare body for tomorrow. So when we sleep this night, it will be the same as last night, almost. Yeah. Sleep on Shirato. Yeah. Yeah. Yeah, same height. Yes. And how high is this? 3,600 meters. All right. Yeah. The highest I have been. Nu snakker jeg med han så Nicodemus. Han lukkar han jeg nok lukkar han skut. Han siger til ni andre her vi skulle. Og der skulle vi for akklimatisere. Go high, sleep low. Hvis du skal damn right. Det her er guiden jo hun Kim. Udføre nedbrudsløs, så får du det jo ikke at vide over radioen. Nej, jeg ved ikke, man er guiden. Han er lejer ved, det er for det danske selskab. Det er så lejer sig in China. Afrikansk. Det er ikke så kvånden, nej, snit. Og der blev med løs først. Det er meget farligt på det, når man er bare på den for lang tid siden. Det var jeg ned hen, hvad det farligt. Okay. Blandt andet den i Herning. Det er også hans, faktisk. Luften er tonen her oppe. Du er TV, så ikke? Ja, det er sådan lidt, ja. Brøstbræk, altså ikke der. Ja, men det er
Nu får vi ner med motorn ner toppen då. Det är ju jag spänner på. Gustav för att kännas. Är det ju riksdagen vi där han är vi att linje. Last year riksdagen så jag där. Men för tungt. Jag nu klarar nej. Men annars är det skutcha. Det är som där player i attaste. Så gånger en löta. Så är ju främst. Men det är väl anbefallat att jag säger polo så att man ska skänka för kött. Och det är så den största avbjörningen jag med. Det är gänga så som tar anbefalla. Jag kan inte mest som play. Jag är väl fit. Vi är vänner alltså vänner vi är blöva med år. Det är ju några landslags med är framme för mer att den här slett inte glöm. Han lever han så vi svär i natt hon är att han för här. Det är längt ner. Att det är fjällen som vi så. Men det är så som rensat inte. Det var inte länge tur. Det är inte bratt. Det tar mig väl. Nu är släkt efter. Jag har snittat i helt. Jag ska få då. Jag var hundan till. Det är kanske inte det samma tempo som det är van vid. Spil väl bedre. Vad så, Kim? Var det det? Det var bare det. Er det skælt der? Ja, du er god til at fortælle en dramatisk historie. Man skal aldrig lade sandheden stå i vejen for en god historie. Nej, men jeg tror også, at referencerne måske er lidt... Det er ikke alle, der er vant til sådan noget. Men du har været der mange gange. Jeg kan klare 2/3 af turen op med hænderne i lommen. Ja. Hvor ofte har du været op på Kilimanjaro? Det er 5. gang det her. 5. gang, så ved du, hvad du snakker om. Ja, jeg begynder da. Og de andre, de som hjælper her, Johnny og de andre, er det nogen, som går igen? Ja. Altid. Det er de absolut bedste her. Så er det næsten som at komme hjem. Det er det faktisk. Ja, du er sej. Jeg glæder mig til at komme ind til Kilimanjaro hver gang. Ja, det var så guiden Sjoko. Han er vel og virkelig kvalificerer til det her. Han har løp i fallskjerm, han har næsten nummer 2 i Danmark for flest hoppon, og jeg vet ikke hva han ikke har gjort. Så han er vel for tilsvars med det. Og her så kjør vi toppen. Jeg har jo en flagg i Riksreisjon, men jeg får på i av at det er ikke noe som jeg får heise her. Kjøsene her er noen ånder, det er nesten noe som de ikke råkner vi å komme av her. Nå må jeg vise at det er Arne da. Du skutja. Her er topperen. Nu satt jag uppe en topp här, Cathedral Point. Det är uppe på 4000 grad. Jag vet om det är det onkel flagg vi är att det alla kanske inte mer eller hur? Det var flagg. Nej, jag har med flagg till toppen. Att det han som lejer turen Johan, han går främst alla dagarna. Han är how old were you? Oh, 65. 65? Yes. And how when did you start? I started when I was 18 years. 18 years? Yes, yeah. So you know this route? Yeah, I know. Yeah. I know. Thank you very much. Okay, my friend. Ja, alt det her er en forferdelig her for. Det er rigtig godt. Lidt Nu har vi finnet ringt hjem og snakket vi an, og så hun vet at jeg har det godt. Det var ikke jeg tenker en film, for jeg kunne sende han hjem herfra, det er helt ganske det var. Tror ikke, men det er ikke nek. Hette her er Sierra Peak. Sierra Peak, ja. Cathedral Point.
kallas eisne. Det er 3872 meter, det er det haksta jeg har vært. Så at jeg setter met nesten kvant, ja. Det er spennende. Og Gunther han regner å skrive heim. Det er ganske stilt, han har iPhone til jeg har Samsung. Turen opp her, han nedan og her, han var latter. Låt du øylet ut og sa at jeg skulle legge ryggsekken fram her, og så skulle vi drekke rygg av vattnet og alt det. Men dette var ikke mer. Hva kan vi råkne det her som? Dette er ikke mer enn å gjenge kvart. Jeg gjenge ned nå her. Ja, ok, kanskje sinter. Jeg vet ikke hva man kan se med lukna da. Vi tykker selv så ikke. Det er fra sånne her skæren og sånne her, ja. Det var landkontortelefon att det är Samsung och så han iPhone så för nu var han inte helt gån. Jag vet inte om torra svära så är det. Okej, lämna oss det. Nej, inte samband. Ha? Inte samband? Nej. Ja, hunden. Inte inte, jag ser inte. Det är den inte, ja. Du sa det är smäckfullt av signaler. Jo, det är den inte. Hallå, säger han. Jo. Hallå, heter Gunther. Hej. Stand på en mer passa Cathedral Point, Shira Peak, 3842 meter. Ja, nu kan jag ta över natten. Nu börjar det lite. Du bara säga hej, ha det gott. Ja. Okej, bye. Tack ska du, ja. Nu kom solen framåt. Det var fantastiskt gott. Så kör ni ro åter ända ner. Det är alla ner. Mun goda vänner. Det har vi här. Det är en från Bibeln. Ja, Nikodemus var det. Nikodemus. Ja, det är rart, hvis det tempo op i en. God idé, nej. Det er i hvert fald en lydesforstår i dag. Tipo... Она такой пластик. Det ser ut som vi får nå mål. Det nästan levande åren. Därför det räknar det är som att det räknar är nog så förutsägligt vi väcker då. Så räknar det klockan till och slutar ut helt till. Och vi har något där som vi ska ta. Här vi färra nu här är en vävor alla vet. Så nu får vi fruska ett lanutchar försvinningar. Och här är en tullepall. Så att det är tryggt det. Hvis det skulle hända akkurat så är allt för handen. Ja, okej. Han ska näka och charmerande det. Det är det avgörst men cykelisen han är god. Det är rättliga sermest. Landslä. Men då är värre så fast isen här. Affärer folk sätta mester i naturen. Man ser att steinar flotter och Kører vänningen med glimte. och här isen det tyvärr en exkrell ligger i imsastan. Det tror vi ska filma. Och jag lägger att det och gränja så jag. Alltså omståndar är goda till. Kommer det så stära vi som köpa fyrtur. Ett lat dig. Stärbom och det är bara vi som är färra folk som skulle då för. Då jag till Tanzania är här var det sett till tökverkat. Plastikpåsar är förbjöa så. Det är en agera och vitt. Det är ett sjovt sted det här. Er du klar til at følge? Ja. Det bliver godt. Det er godt.
Har vi Kasper deroppe et sted? Nej, altså han er jo sammen med de andre jo. Thank you, Felix. Welcome, my friend. Thank you. Nummer 9 er her. Ja. Og 7. Det er ikke brugt så tæt på de andre her, altså helt andet. Hvad skal jeg have? 5 timer 42, det er... Ja, det er så 6 timer hurtigere. Det er godt gået. Hvor bliver Kasper? Han er nærmere værst. Det er ikke en ferie! Og i dag har vi et ordentlig flere Lontan, eller som danskene sier, skutt papegøyen. Her er teltet Kjåkon, nummer 13. Og beint utenfor EVS. Og langer utenfor Messan. Vi da var ordentlig skutt papegøyen, eller flere Lontan. Det er det her, enda. Det er tvei trøyveser beint vi Kjåkon. Luxus. Levan Jokken i det, hon jag syns du kompaktare än hon playar av det. Så det är bara 3 dagar. Eller natten, vi hette det 3 natten för att sova. Till tjejnätter. Och allt som vi ska sova. Här så är det hotellet. En natt. Till en som är illa ferie och hade sjuk. Så vill det Chelsea och han men så finner han behandling och väntar att han får klara sig bättre i morgon. Det är meningen vi snär är tillvänjning. Men han är slett inte haft det gott. Och nu tar vi komma i levna att ta Jack Nattas en av Gaiton. Joltion. Så det hoppas för han att det får gänga bättre. Jag har det fint. Och Gunter hävda ett omstående gott han över ett lapp på köla. Det går bättre. Jag vet inte hur det är som är nya visson här. Hur som larmar sig kring gripper och en äcka åt häspelet. Nog det är som bara dria där på så rollen. Han får faktiskt snackor där kom in och i leven. Det var kammerstans. Jeg prøver bare at sige. Det kommer en portioner. Ja. Det er det. Der ikke var til tid, de får bare suppe. Der var 2 tilbage. Meget røde. Hvis den slås vi var lidt om. Ej, hvor vildt de kan lave. Og så er du flink den anden dag. Bytte vi, så holder du lige den dag. Skal du have noget nu? Det vil jeg sgu gerne. Ellers så slipper du ikke. Ellers så slipper du. Hvad er det? Det er suppe. Jeg tror vi pizza. Men der er Pizza og ikke hvad hatt 3800 grad. Det var ikke meget regn, der kom. Ja. Ja.